The Rice Guard. God dag alle sammen. I dag der vil jeg vise jer, hvordan man downloader og installerer SweetFX. Der er mange, der har spurgt mig, hvordan man gør, så her er det. Først så vil jeg lige vise jer, hvor I downloader det. I går ind på csgogamebanana.com. Jeg skal nok sende et link i beskrivelsen. Så ja, her er et billede af SweetFX. SweetFX, der er farverne, de er tydeligere, de lyser. Jeg synes det gør det nemmere at se fjenden, så derfor bruger jeg SweetFX. Og herover der er det uden SweetFX. Det ser lidt mere kedeligt ud. Men hvis I ruller lidt ned, så kan I se hvor I downloader det. I downloader her, download, og klikker der, så får I SweetFX simpelthen. Når I har downloadet det, så finder I mappen, hvor I har downloadet det i. Yes, SweetFX her. Her er mappen. Counter-Strike, det er den vi skal bruge. Så hvis I lige finder jeres Counter-Strike mappe, som er inde på lokallist, programmer, 86, Steam Apps, Common, Counter-Strike, Global Offensive, og så er det her. Så i den første, der står der bin. Der tager dem her to filer og lægger dem ind i bin-mappen. Super nemt. Jeg har gjort det, så jeg gør det ikke igen. Så går vi tilbage. Ud igen. CSGO-mappen. Så tager jeg alt andet end bin og bare lægger over. Og så burde SweetFX virke. Hvis ikke det virker, så skal I ned og slå Razer signups, bare close, eller SteelSeries, hvis I bruger det. Nogle gange så kan det være, at det ikke virker på grund af det. Og nu burde jeres CSGO være lysere og tydeligere. Tak for det I så med. Vi ses. Hej hej.